Vi kommer altså ikke udenom, at vi som boligstylist, indretningskonsulent, indretningsarkitekt eller fotostylist, eller hvad nu du har af kreativ arbejde, hvor du altså gerne vil vækste din indretningsforretning, jamen så bliver vi også nødt til at poste noget på de sociale medier. Og det kan nogle gange godt være svært, fordi hvad er det så lige, vi skal poste om? Og med den her 365 content idéer, så er den altså specielt lavet til indrettere, så man altså bliver mere skarp på at formidle sin service, sine ydelser ud til kunderne, så man derigennem kan få nye salg, man kan få nye kunder, man kan få nogle nye samarbejdspartnere. Så med den her 365 content idéer til indrettere, jamen så er det selvfølgelig en måde, hvor du kan blive mere skarp i din kommunikation ud til dine kunder, så du altså kan skabe nogle flere salg. Så uden markedsføring, ingen forretning. Så du får altså inspiration til dit næste post. Det er altså 365 idéer, du får med den her content-kalender. Og man kan sige, at de her 365 idéer, de er altså delt op i nogle forskellige emner, og nogle af emnerne er for eksempel moodboard og behind the scenes. Det er også dine ydelser. Det er, hvor du finder inspiration henne som boligstylist, hvad for nogle samarbejder du har med din leverandør. Og så ud for hver af nogle af de her emner, der kan man ligesom plukke ud, og så kan man gå lidt i dybden med for eksempel dine ydelser. Jamen, så er der nogle idéer til, hvad du kan poste om, som omhandler dine ydelser inden for indretning. Så du bliver altså endnu mere skarp i dine ydelser. Du får altså kommunikere ud til dine følgere, til dine nye kunder, hvad det er, du tilbyder. Og så slipper du altså også det her med at lede efter inspiration, fordi det tager altså noget tid, når vi kigger på de sociale medier og scroller videre på Instagram eller Facebook og leder efter dit næste post, inspiration til dit næste post, men det slipper du altså for her. Med den her 365 content der, jamen så kan du gå ind lynhurtigt og finde ud af, hvad det er, du vil poste om. Så du slipper altså for at lede længe efter inspiration. Det er altså også en måde, hvor du ligesom lader dine nye kunder lære dig bedre at kende på, og også det her med, hvor du altså kan vise, hvad det er, du kan, og hvad det er, du kan hjælpe med, hvad for nogle ydelser du altså tilbyder. Så det er altså også en god måde ligesom at formidle din viden ud på til dine nye kunder, og derved altså skabe flere salg. Udover den her 365 content idéer, som du altså får, du kan poste ud fra, så får du selvfølgelig også lidt ekstra. Du får blandt andet den her workbook, sådan opbygger du det gode Instagram opslag, og så får du altså også en content planner, og den gennemgår vi altså også inde på kurset her, hvordan du altså ligesom skaber det her flow i dit content, så du får skabt, så du har en plan at gå efter, hvornår det er, du skal poste de forskellige ting. Og så får du derudover også 5 apps, der altså gør livet nemmere for indrettere på Instagram. Så det her det er altså nogle af de ting, du kan se frem til ved den her 365 content planner.